Det handler om det der velkomst, der du lavede, vi kan godt gøre sige sådan. Jeg ser ikke nogen grund til, at du skal have 15 20, og ikke nogen næs. Du kan godt kan lide, at der er på snakke, du sagtens, du ligger på 15, så du kan prøve til at sætte mig op i noget. Ja, det kan jeg også. Sidst jeg bare ud til, hvor det er mulker, og det er derfor, at det er 4 minutter. Det er sådan lidt. Hvis det bare, hvis jeg så have det 5-6 kilo fedt, ikke? Der sidder på røret, og så bliver det 5-6 kilo næsten, og så ligger det 12 kilo af. Har du bare 10 kilo, og det er bare 10 kilo, så bliver det det, og det er ikke 4 kilo fra mig. Det er